er ved en strand her, hvor vi har lidt fridag, og vi har været ude at bade, og det lyder som om jeg har fridag hver eneste dag, men det har jeg jo altså ikke. Men vi har været ude at snorkle og hygge. Nu kommer Andreas, der er ude at svømme. Og han har sit snorkeludstyr klar. Hola. Nu skal vi lidt længere op ad vejen og lige op til en butik. Her sidder nogle søde damer og sælger frugt, og frugt på stænger, kan man se der. Og der er der en mand, der sælger nogle underlige ting på glas, som jeg ikke lige ved, hvad er. Og så står der folk langs kysten her og spørger, om man vil leje en båd af dem. Fordi de vil alle sammen gerne have, at vi tager ud og fisker. And I have your card. Og det var en mand, der gerne vil have, at Andreas skal ud og fiske. Jeg kender det, når man har været på stranden, så skal man lige vaske sine fødder. Det er bare fødderne ved vandet. Men er det rent, har du set? Ja, jeg har lige gjort det samme. Ja, det er sgu da ikke ens betydende med, det er rent. Jo. Jeg skal da rent. Så er Andreas bange for, at vandet ikke er rent, når han vasker sine fødder. Man går jo på jord, der er mere beskidt end alt andet. Det er toiletvand. Er det toiletvand? Ja, det lugtede lidt af toiletvand. Nå, men det er et meget, meget smukt sted. Nu skal jeg vise jer et hotel, som vi lige har været over på kort. Det er et af mine yndlingshoteller her i Mexico, fordi det er simpelthen så flot og lækkert. Man kan sikkert ikke se det herfra, men det er meget, meget luksuslækkert. Det er altså det hotel, der ligger deroppe i baggrunden. Utrolig lækkert. Så tager man en båd hernede fra havnen og sejler derhen. Der er masser af de her butikker, som er på stranden, som er... De sælger frugter på pinde og frisk frugt på is, kan jeg se også. Men nu skal vi så tilbage igen til arbejde. Men når man har de her halve dage, så kan man jo lige tage rundt, og så kan man slappe af en halv dag, og så tage ind og arbejde om aftenen. Så det er jo kombineret ferie med arbejde. Det er lækkert. Endnu en mand, der løber rundt og sælger noget fra en vogn. Her er der en lille dreng, der løber rundt og sælger noget fra et bræt eller noget, eller hvad fanden det er, en bakke. Så er der små sjove købmænd i byerne. Det er jo mini små købmænd, hvor tingene bare hænger fra loftet, og hele butikken er udnyttet til maksimalt plads. Men sådan er det over det hele, også i storbyerne. Og der er en isautomat, der er der. Den hedder Hielo, eller Hielo. Det er frisk is. Og her der er en badedyrsbutik, som der er utrolig mange af. Der er så mange badedyrsbutikker i Mexico, så man skal tro, det er løgn. Der er faktisk en by, der ligger længere herovre af, hvor næsten hver anden butik, man går hen til, er en badedyrsforretning. Og det er helt utroligt med, at de kan overleve alle sammen med at sælge badedyr. Men det kan de altså.